det der Daily Bugle, der har det 7 vundet. Så der er luftskibet sjønt ned, og så er de overtaget. Så det er sjønt ned herude. Og så er der kommet sådan en Seven tank og sådan noget her. Ui. Og nu er der fight hernede. Man ikke også det Seven vinder den så? Jo. Det er den sidste zone der. Og så tror jeg, der kommer det vinde omkring det. Ja, okay. Jeg kan også lige, at Klumbus kommer tilbage. Klaus! Okay. Jamen, vil vi gerne tilbage. Der går nok en 20 dages tid på sådan noget ting. Det er lang tid. Og det brænder også, det luftskib derovre. Ja. Der er så også kommet en henchman chest derude, plus lidt armor. Nå, okay. Jo, der er en jetpack her. Den ene var jo på tronen. Okay, jeg kommer lige med en her. Det er mærkeligt, at du har lyst til at få, nej, der er fedt, den er der i over X-spawner. Der spawner ikke den. Er det beskudt en? Au, jeg er død. Der er en der. Så er vi af, alt er færdig. Jamen, det er så godt. Der er en der under mig. Ja. Au. Jeg vil bare... Ja. Den er, jeg kan bygge det rigtigt. Ikke med skjold. Det er meget ærgeret, at jeg ikke har flere skud. Det var ret uheldigt. Ja, det er så godt. Det er en god dag. Det var det, der kommer på den plakke der. Den der er virkelig tændt. Der var et eller andet op på den. Den der herovre. Det kørte ikke med mig. Det ligner, der er et eller andet op på den. Nå, der var. Ja, på den virkelig trælse bakke der. Er det ikke bare en sten? Den har en mærkelig farve så. Er den ikke orang? Nej, den er rødt og noget flot. Ja, der er et eller andet op. Ja, det så bliver også efter. Det går jo, det er bare en container. Jeg ved ikke, at det er din, det ser mærkeligt ud. Jeg har en dårlig landing, for jeg skulle kigge, hvad fanden det var. En virkelig lov. Ja, det kan godt, jeg har en sniper. Det fik jeg ikke. No scope ham i stedet for. Det er bedre. Op mod her. Au, han er næsten okay. Hey, jeg kan godt bygge, hvad laver jeg? Hey, han er low. Så holder han bare vildt. Oh my god, jeg skal lige have en SMI, kan jeg komme med. Okay, her er mere. Nå. Vent, kommer jeg. Oh. Godt. Vækket. Nice. Oh my god, den er lidt der hele snakken. Den er ikke glemt. Den prøver vi også lige. Nå, det er bare to container. Der kommer et toilet op. Okay, der er kommet loot op. Så det er faktisk... Man kan faktisk lande der nu. Wait. Og den hoppede. Ah. Ja, nu prøver de her, vi snakker. Dem finder man igen. Ho! Oh. Det er de gamle påskæg. Det er ikke ligesom... Nå! Ja, okay. Så det er ikke dem, der bare springer lige snart, de rammer den væg. Ja, det er bare to container, der kommer deroppe. Der er jetpack op til sidst, og så no-scope. Eller impulse jetpack og så no-scope. Hvis jeg tror, du ikke får dem, hvis nogen lander igen. Ja. Ikke dem, man kunne lave tricks med sammen med det op, hvor man sådan kunne flyve infinite. Der er også folk, der glæder om bag. 126 frem den ene. Slutningen. Han har en fucking jump shotgun her. Han er mini. Ja, det er han da. Han er en på begge. Han er først ud. Jeg har ingen mass. Jeg bliver bare cracket af alle det andre. Det gør jeg også. Jeg har et liv. Jeg har ingen mass heller. Jeg bliver bare low af alle. Han har nok. Jeg har mats. Det var ikke mange mats. Mats. Jeg har 45. Hvad er det, jeg mener i? Jeg forstår det ikke. Skal jeg lukke mig ind her? Ja lige, jeg skal lige hele sådan ikke dør. Det skal jeg nok. Lige kommer, så jeg kan få dig. Ja, fuck. Men jeg ved ikke, hvad det er, jeg bliver beamet i. Nej, men jeg ved det heller ikke. Jeg tror, det var nemlig Seven Rifle måske. Men der er ligesom, der er mange hold her. Der er en, der er et liv. Hvad er det, jeg bliver skudt af? Hej! Hvordan? Okay. Der er den, jeg ved ikke, at den ikke er død. Lad mig sige sådan. Så, det er lige et U-problem lige nu, det der. Han kommer ikke tilbage dig. Han sidder hernede. Han kan bare her og venter.
What the fuck? Nej! Jeg skal have et andet skin på. Hvad er det, der foregår? Ej, to be honest, jeg skulle aldrig være overlevet så lang tid. Jeg ved ikke, hvordan jeg ikke lyder det der. Ja, jeg ved ikke, hvad foregår. Det er selvfølgelig, det blev mærket. Don't worry, I got you. Nå, no, nevermind. Jeg har dig. Er du værd med at ødelægge? Hallo? Hvorfor du løber på sejleren? Er du disconnected? Sejler? Jamen altså... Nu kan jeg lige klare en challenge imens. Jeg er inde igen. Nå, jeg skal bare lige hurtigt ramme en med en revolver. For mere end 30 meter, tror jeg det var. Og nu er det ikke lige... Med mit aim... Er du sikker på, at du kan klare den? Så burde det... Hvad er done, lige sådan, at jeg lige spotter en. Nu lige værre. Åben lige. Jeg første var lige hans mate. Og ham, okay. Ja, det er ligesom, at nu er der ikke nogen, og der er ikke nogen, så kan jeg ikke skyde på nogen. Fint. Jeg kommer ud i lobbyen nu. Hvad fanden var det? Ja, ja, jeg fik sådan en ting. Jeg fik ikke sådan det der voting board, så kom det derfra. Nå, okay. Prøv, prøv at pick ikke det der voting board, og så se om du også får sådan en ting. Nej, jeg skal... Jamen, jeg kan godt høre ting, der skal ikke for mig. Hvad er det? Hvorfor har de så mange hold i bundvåben, og jeg har en MK7 Rifle? Jeg ved ikke, hvad der foregår lige nu. Jeg lootede den største bygning, nej jo, den næststørste bygning, og der var en MK7 Rifle og en den der. Og så kommer de bare med begge to drum shotguns, der bare altså... Jeg synes ikke, det er færdigt lige nu. Nej, det synes jeg godt nok heller ikke. Kønne afprobe. Men du har så auto-pick-up, så fuck af! Hvor meget fik du den kiste? Jeg fik skuddene. Til min SMG. Nej, det gør du ikke. Jeg har skuddet. Så var det dobbelt skud. Jeg fik også skud. Åh, oh my god. Kan jeg lige... Oh, hey. No, no way, de er ikke ra... What, de er dårlige. Hvad lyder med jer? Ja. Ikke ramme. Og to på dig. Ja, han byd den ene. Oh, fuck it. Okay. Hey. Den ene er below. Nå, jetpack siger du. Der er flere her. Crack om den ene. Altså, hvorfor det er mig, I skyder på? Jeg er lige... I ser den anden crack. Der er en førpil, der står og skyder på mig. Ja, ja. Det er en ny bak, der står på. Og det er dig, de skyder på dig. Og de skyder ikke på nogen af de andre. Nej, nej. Nej, nej. Jeg hader det her spil. Hvorfor skyde på dem, der lige er blevet cracked? Det giver ingen mening, som gør jeg har. Crack om. Er den. Men hvor fanden var den, ikke? Ja, yeah, det er så... Det kan være, han blev nakket af de andre. Det kan være, han også... Næh... Har du noget viden i en fæk? Jamen altså! Nej, jeg har min liste det. Han skyder mig igennem rampe... Jeg gider ikke mere. Han står og danser også. Nej, nej. Hvor er folk sørgelige. Hvor er folk sørgelige, altså. Han og de har stået på en bakke og... Jamen, jeg hader ja, det. Ja, og så det første, de gør, når de dræber os, der er dans. Jeg er livet det. Jeg skal ikke spekse det. Det er niks. Det er ikke niks. Vi skal en anden give. Har du nok også lidt stor næse inden det, du har? Det er ikke kønne næse. Altså ikke på samme, men stadigvæk i forhold til mange af de andre. Jo. Hvor stor er min næse? Jeg forstår ikke, hvor det kommer fra. Hvor stor er den heller ikke? Det kan også godt være, fordi du bare har virkelig små øjne, virkelig små næse. Det kan godt være, det er det. Og så min næse er faktisk helt normalt større. Det kan godt være, det er det. Det var miniatyr mund, miniatyr ører og øjne. Det kan vi også komme op med. Det er sådan lidt nedre. Det er jo enten nedre. Du ved, man siger store næse og klog mand. Ja. Ikke det som mand. Siger man ikke. det gør man nu. Han er ikke mad, så det var han. Jeg ved ikke. Det går godt, han er forkert game mode. Ej, han havde... Ikke nogen mads. Nå, man. Hvor en tank. Men det er nu, du skal... Yep, det er præcis. Du skal bare hen over dem. Yep. Gør ikke om det. Nice. Han lander i min boks. Han er virkelig low.
Den anden her, han er væk. Okay. What the fuck? Altså ham der, du har punet ud, han flyver op i luften og lander i min boks. Kunne han ikke fall damage til det? Jeg rammer ham 75 vid midten. Jo, altså han må one shot. Ja, jamen det... Må han dø. Ja, der er fall af impulsen her. Ja, også. Ja, vi er ikke meget fyret. Du det. Ja, de er impulset ikke. Ja, jamen, vi henter dem. Dem henter vi bare. Trust. Det er på døren. Tag en bil. Hun tager dækket. Vi er 20 ud. Nok. Coming from above. En bil. Mister dækket. Yep. Ej, jeg ramte ham 74. Okay. Der er ham, der kommer nu. Vi havde en, hvor der sad fast på en zipline. Han hoppede ud over bordet og tog virkelig meget fall damage. Han er bot deroppe. Altså, det lyder bekendt på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige, hvad det er for en sammenhæng, men der er et eller andet med at falde ned fra de der luftskib der. Det er... Hvor er det nu lige det her? Jeg ved ikke... Nej. Nope. Det er sådan noget, så jeg ikke kan finde på at tænke. Det er rigtigt. Altså, jeg har hoppet også ud for en før, da jeg skulle prøve at lave parkour, men jeg overlod stadig med 17 HP. Ja, det er bare forskellen på dig og Saki. Det er rigtigt. Fordi det er ham, der gør det. Fuck, han er dårlig egentlig. Ja. Jeg kunne ikke gå også. Nej. Se den her. Oh. Nej, der er ikke noget for mig. Ah, okay. Hvad var det? Der var sådan en ring. Der kørte i ring. Okay. Nej, det var mere. Og det var jeg også. Ja. Det var meget fint. Altså, det virker perfekt. Eller not altså. Even close. Nix. Full burst, hvis du har noget. Jeg har en lille input. Nå. Jeg kan sådan, hvis jeg kan få sådan en lille guld. Nej, jeg har en på. Nej, så skal jeg smide en SMG, det ved jeg ikke. Ja, den er bedre end SMG'en. Den er ny. SMG'en er ikke ny. Nej, den ligger... Nej, jeg beholder SMG'en. Nej, kønne. No, den er ikke ny. Hvor er den henne? Den ligger her. Der. Den er ikke ny, kønne. Det... Jeg har prøvet at spille... Så tager jeg din guld SMG. Wow! Ej, det er kun mus. Nå, okay. Det er ikke godt. Så her potent ikke skyde efter dem, de må ikke høre os. Så kommer jeg lige bagfra, man har puen. Ja, vi forventer det. De hører ikke indsæt. Nej, det går ikke. Jeg svarer ikke på. Ej, se. Hello. Nice. Det er ikke engang, man har cracker et liv. 60 liv. Han er low. 50 liv. Han er low. 50 liv? Jamen, han må ikke være heal. Han brugte en splash eller et eller andet. Pækker harpunen, og det er altså en dejlig kombo. Den kan jeg godt lide. Ja, så er jeg lagde ketchup på øen. Ej, det er rigtigt. Ej, den er faktisk næsten silent, den her jetpack. Nej, 3-2. Der kom den med os. Du. Ja, den var veldig god. Ja, fuck it. Nå. Ej, kom på luft. Jeg er træst ud. Træst ud. Død. Nice. Han er så sur. Det var det forfærdeligt at lade at spawne i luften nu. Det er så lovligt. Det er rart, hvis man er ude i solen for at komme ind, men altså ellers så er det bare lort. Ja, så bliver jeg førpartiet af de andre. Let's go. Love this game. Ja, der står noget på bakken og førpartiet. Det er det andet hold. Og det er... Se opmærksomhed. Ej, fuck. Frag om, der er langt, ikke? Ham er her, han dør, tror jeg. Bare meget tæt på. Jeg frag om, der er over. Ah, man, han er på armet vores. Break om den igen. Lige for ud. Ah, man, ja. Hello. Han. Helt dernede. Han laver han der. Jeg kan heavy snipe den, ja. Så kan Høj. Du ja, gør det. Pune dem op. Ja. Nice. Hvis han får det sådan igen, så gør jeg det igen. Bare sådan, du kan finde væg. Det virker godt. What the fuck, altså. Ah, det er så nice nok med harpuner og jetpacks. Det kan jeg godt lide. Ja. Det er fedt. Så er der folk ikke at headset på. så er det faktisk nok det bedste, det vil jeg sige. Ja, jeg kan spille. Nice. Han følger nok. Han var solen. Yeah. Han har en du. Ja. Hey.
Jeg havde ikke jetpack. Han er uheldigt. Ej, jeg kom lige i tanke om det lige der, hvor jeg hoppede. Mm. Men, ja. Det er godt, der ikke var flere her. Det er rigtigt. Cracket. Over. Sorry. Ja. Cracket også. Nice. Så er det det, jeg skal smide. Jeg skal ikke bruge nogle shotgun, skal jeg? Oh, nej. Det er fordi, det er en harpoon, sejler. Men man kan jo ikke smide boom rifle, når man lige har fået nej, det fra. Nej, det skal ikke. Godt. Jeg skiller ikke mere. Jeg har lidt stramt. Ind et liv. Det er også, det er også. Dr. Strange er også slum. Craig er død, en død. Nice. Ah, nu har jeg sådan... Nu har jeg sådan en irriterende bug med, at jeg kan høre græs, når jeg går. Ej, det er ikke engang, når jeg går, det var, når jeg så stiller os. Super. Ikke så meget juice tilbage. Nice. Okay, 17 kills. Du popper dig off lige nu, vil jeg sige. Ej, 17 kills. Ja. Har du op så mange? Åbenbart. What the fuck? Oh, okay, Anne, du. Og det var 18. Oh, shit. Harpoon! Det kan du også. Hvor arme, så kunne jeg. Du kunne også bruge din kildesmærke, altså sådan. Ej, det er ikke sjovt. Hvad laver han? Han er meget penge. Ja, lidt. Jeg kan sætte dig ind. Ja. Ja, det virker også. Åh, han er en YouTuber. Pirate on YouTube. Jeg ødelægger godt nok, han siger mit hold. Ah, det var... Altså, du er laseret i det game, der vil jeg sige. Hvorfor? Så var det meget godt, at jeg lige kunne redde dig, da du hopper ned og døde forhold damage, hva'? Det er virkelig, at vi skal pointere.